rent, men allerede ved første skridt, jeg tog, kunne jeg mærke, at noget var helt galt, min ven. Kameraet kæmper, styringen er skæv, Barbie hopper, som om hun er lavet af gelé. Platformene glider, jeg falder ned igen. Det her spil, det gør mig helt til grin. Barbie Explorer, hvad er det, du gør? Du burde være sjov, men du gør mig kun mør. Fra jungle til tempel, det hele er skidt. Det her er ikke et eventyr, det er ren lort, ærligt talt. Fjenderne står bare der, de ved ikke hvad. Jeg løber forbi dem, de gør mig ikke noget, var? Grafikken flimrer som en dårlig drøm. Selv gamle spil gør det her bedre uden tvivl og støj. Lydene gentager sig igen og igen. Musikken sidder fast som en dårlig ven. Jeg prøver at elske det. Giv det en chance, men hver det eneste sekund føles som en straf i trance. Barbie Explorer, hvorfor så ring? Du skulle være magisk, men du føles som ingenting. Skatter er gået, og det hele er tomt. Jeg slukker min konsol, det er her for dumt. Måske var ideen egentlig fin. Et eventyr med Barbie kunne have været min. Men udførelsen faldt helt fra hinanden. Som et korthus i blæs, det var slut fra starten. Barbie